my house, I'm thinking of you. Så siger vi farvel til Port Angeles for denne gang. Og det er virkelig for denne gang, vi har gudskelov lige fået det vide her til morgen, at vi har fået en vinterplads. Og det er altså meget, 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 meget lækkert, at vi har fået en vinterplads her i Port Angeles. Så vi kommer tilbage hertil sidst i september, 1. i oktober, for at lægge vinteren over her. Men i dag skal vi sejle ned til Seattle, fordi nu skal vi altså have den der Watermaker repareret once and for all. Så det er, hvad det går ud på i dag. Skipper i dag er Vinny. Say hi. Smile hi. At the birdie. Hi. Ja. Lidt overskyet i dag, men de har sagt, det klarer op i løbet af dagen. Ja, fra vi tog afsted i morges, så har vi fået sådan en vidunderlig dag ud af det. Der har været lidt tåge, vi lige har sejlet ud af, vi har sejlet med radar på og sådan noget. Det gør vi ellers normalt ikke, fordi det har vi ikke brug for. Det er så San Juan-øret, vi kan se derovre. Så skal vi dog ikke over nu. Og vi skal bare ned til Seattle. Krassen, I kan høre i baggrunden, det er VHF'en, der er Coast Guard, der kører. Og det er noget med, der er en eller anden båd, der er sejlet på grund. Et eller andet sted. Vi kan kun høre Coast Guard, vi kan ikke høre båden, så de er lidt langt fra.